Altså, velkommen tilbage til No Man's Land. I dag skal vi op og have fat i vores fendt. Den står egentlig bare her og parkeret med en vogn, som vi egentlig ikke skal bruge derop lige nu, fordi vi skal ikke lave syren herover, hvor fenten den står til at starte med. Så jeg tager vognen, og så kører jeg ned, og så sætter jeg den et eller andet passende sted midt i det hele, hvor den sikkert står allermest i vejen, ligesom den vogn der. Det var lidt tåbeligt at sætte den. Den er sikkert tom. Det er den også. Og så skal vi lige have kørt noget vand over til den ene produktion derovre. Og så skal vi have kørt noget digestat over til den anden. Og så skal vi have fenten igen. Og så spænder vi presseren og vores rive sammen. Og så skal vi have presset alt det græs, som vi lige har slået. Eller i hvert fald meget af det. Jeg kan så nogenlunde håber jeg se, når vi kommer derud af med ensilageballerne, hvor meget der egentlig er brug for, at vi presser. Om vi så bare presser det meste i ensilageballer, eller om vi ikke gør, det er egentlig lige meget, selvom det er nogle gange lidt nemmere, så bare køre hen og smide ensilagen op med en vogn i biogassen der. Nå, det finder vi ud af. Nu skal vi i hvert fald lige have den her vogn sat et passende sted, og det jeg tror lige nøjagtigt, den kan stå derinde, hvis jeg kan komme udenom min højtryksrenser, uden at køre hen over den, og så ringle den udenom vores rundballe strøvogn, som vi egentlig ikke har brug for med. Jeg tror godt, at den nye, den også kan tage rundballerne. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Ja, det der, det går ikke. Jeg står lidt med lige. Og som mange af de måske nok allerede har set, så lagger spillet ikke så frygtelig meget nede i den her ende mere. Og det er jo af den simple grund, at jeg har købt en ny kostal og sat den lidt væk. Jeg tror måske også, at kostallen var en lille smule skyld i det lag, der var, når jeg kom ned i nærheden af mit hus. Jeg har ikke været inde og lede efter nye mejerier, fordi den her episode her, den er lavet lige nøjagtigt efter den anden, den blev lavet. Så jeg har ikke læst de kommentarer, der er kommet ind på den tidligere. Men jeg skal nok få dem læst og få svaret på det hele, når vi kommer så langt. Nu skal vi i hvert fald lige over have det her læsset af, fordi vi kan lige så godt bare få lavet noget gødning i en fart, fordi det er der en frygtelig masse penge i, når vi sælger det. Og så tror jeg lige, vi skal have kørt et læs hvede over i såsædproduktionen derovre, så vi kan få lavet en masse af det, fordi det giver os en frygtelig masse penge at sælge noget såsæd, så vi jeg er fortrøstningsfuld over, hvordan tingene de egentlig kører, fordi jeg synes egentlig, at det kører rimelig godt pengemæssigt, og vi har lige fået købt en ny strøvogn, som fungerer helt perfekt. At der så lige kom ret så dyrt halm i, det var så ikke lige helt min plan, men det var det eneste halm, vi havde, og vi skulle have strøet kørende. Vi kunne selvfølgelig brugt rundballerne først. Easy fertilizer. Det kan vi ikke finde rigtig nogen steder. Jo, der. Isluller er der rigeligt af, og så får den lige den her. Så har vi allerede over 5.000 liter. Så skal vi have kørt noget vand over til vores skiftproduktion. Lige over bagved derovre. Så vi kan egentlig bare lige tage og flytte vores lille dieselvogn, eller hvad man nu skal kalde den lille tankvogn derovre, når vi kommer heroppe af igen med vand. Men så tror jeg ikke, vi kan komme til. Vi kan selvfølgelig prøve, om vi kan komme til. Men det ser vi lige. Nu drøner jeg lige hjem med den her, så sætter jeg lige vores grønne vandvogn på, og så kører vi over og begynder at få tømt noget af over i giften derovre. Det er der også nogle penge i at sælge, og vi har allerede rigtig meget derovre. Nu holder den Fiat der rigtig upraktisk. Den fik vi sat frontlæsser på, og et ballespyd til. Det kan godt være, at vi også skal have en skovl til den på et tidspunkt, men det kom vi i dag med 60.000. Det var da faktisk mange penge, synes jeg. Men vi kunne ikke have brugt frontlæsseren fra Forden alligevel. Så skulle vi have beholdt Forden, men jeg synes, det var på tide at få en ny, og den var meget ønsket Fiat'en derovre. Sådan, den får vi lige sat der, så skal vi om at have fat i den grønne vogn. Jeg ved ikke lige, hvor meget vand der er i. Men lidt er der vel. Ej, det er nok ikke alverden. Vi kan jo selvfølgelig lige tage og så fylde resten i her. Eller ikke resten, men i hvert fald det, der er. Vil jeg lige få den fyldt op i hvert fald, fordi hvis den løber tør for mig, så producerer den vist kun cirka det halve af hvad den ville gøre, hvis der var både vand og møg i. Så den må helst ikke løbe tør for vand, fordi så er der slet ingenting derovre. Vi skal herover have fat i her dejlige vandpumpe, vi har.
ud af fenten om at dreje. Der. Så piver det lidt. Så får vi lige den fyldt op. Og så skal vi over og rive en hel masse sammen. Og så tror jeg, at vi også skal i gang med at plante nogle træer. Nu kommer der lige sådan nogle lagspikes. Det ved jeg ikke lige, hvorfor det gør det. Nok ikke fordi, jeg lige optager to episoder efter hinanden. Det håber jeg da ikke, fordi så skal jeg da lige have gemt spillet og så lige ud en gang og ind igen. For at se, om det hjælper. Vi skal også købe nogle køer, og det har vi egentlig også penge til. Og installationen tager jo ikke ret lang tid at lave. Med det samme, de er kommet igennem vores ballevrapper, så er det jo nærmest installation. Nu må vi se, om vi kan komme til at læse af for den vogn, der står der. Så må vi lige have den flyttet. Det kunne vi. Det var da helt perfekt. Vi læser ikke af så hurtigt, det her. Jeg så heller ikke lige nogen kram på den her. Det vil nok ikke gøre den store forskel alligevel. Så vi skal hen og se, hvad vi har, fordi det giver frygtelig mange penge. Jeg har 7.000 liter, og nu var det ikke længe, inden vi har meget mere. Hvorfor kommer der ingen vand i? Ej, nu fylder jeg ikke over i den vogn, når jeg gør det. Det er lidt mærkeligt. Nå. Det kunne egentlig godt være, at jeg bare fyldte det direkte over i den lille vogn. Nu kører vi lige den her lidt væk. Så kan vi da tømme den her. Ja, og så har vi jo også fået prøvet det. Der kunne vi så ikke tømme. Så var det nok derfor. Vi kan prøve. Her kan vi tømme vand. Det var da faktisk super flot gjort. Nå, den får lige lov at tømme en fart, og så skal vi ned og videre. Vi tager lige vandvognen med derned af. Så nu skulle det gerne virke herinde. Sådan, helt perfekt. Det var super flot, Roso, at du lige fik fyldt noget af det hist og pist. Og vi kan lave 2075, fordi det er det der urea acid, vi egentlig mangler en del af. Men det er vi godt i gang med herovre at producere. Det kan vi lige prøve at rende over og kigge. Bare lige gøre lidt hurtigt. Det har vi... Ja, 833. Det går ikke så stærkt, når tiden den står på 1. Jeg kan lige sætte den op på 5. Det plejer den egentlig at stå på, men jeg synes i sidste episode, at den løb lidt stærk. Og sådan er det, når jeg timelapser en hel del, så går tiden egentlig bare med, at jeg kører og timelapser. Det er jo ikke lige det, der er planen. Det er jo planen, at vi helst gerne skulle køre 2 episoder på 1 dag. 1 in-game dag. Så ned med den, og den sætter jeg egentlig bare ned til pumpen hernede med vand, fordi den er tom, og så skal vi selvfølgelig have den fyldt, inden vi skal have givet køerne og fårene noget. Så se om jeg kan huske at holde øje med prisen på uld. Det skulle vi helst gerne lige have solgt i den her episode, fordi den er ved at være ret højt op. Jeg kan ikke huske, hvor højt den kan komme op, men jeg ved i hvert fald, at den er ved at være deroppe af, hvor at det er lidt sjovere at sælge uld. Så hvis vi nu bare lige sætter den der og kører over og sætter vores rive på herovre og bakker ind og sætter presseren på, så er det jo nærmest bare derudad. Og jeg tror, var det ikke 2? Jeg tror måske, jeg kunne tage 3 skar af gangen på den her. Går jeg egentlig forbi med det hjul? Det gjorde jeg. 3 skar af gangen, tror jeg, jeg kan tage. Men så er det, jeg risikerer at lave helligdag, men det får vi lige at se, når jeg får den pakket ud med presseren på. Den kom på der. Nu kan vi lige prøve at gå ind og kigge på det her garn. Den er stadigvæk stigende. Helt perfekt. Og jeg kører lige over venner en gang her. Over på det her lille stykke mark, som jeg så stadigvæk ikke helt ved, hvad jeg skal bruge til. Og nu blev presseren lige pakket ud. Kan vi lige pakke den der ud. Jeg kan tage 3. Så tager det jo ikke så lang tid. Vi får lige presseren. For den der sænket, og for den der omsænket. Og så prøver vi lige at... Den vi ikke lige kan
presse noget græs, så vi kan få det ensileret. Ja, det er jo kun lige. Man skal virkelig køre lige for at få det her til at gå op i en højere enhed. Så der kommer nok nogle helligdage på et eller andet tidspunkt. Og rundt i de her sving her, det er sådan set heller ikke lige helt så nemt. Altså man lige kører lidt, jeg ved ikke, asymmetrisk eller hvad man skal kalde det. Og hvis jeg skal til at bakke, så er det så endnu sværere. Den første balle, det er en strøballe. Det er fint, den kan vi bruge. Vi kan faktisk bruge det hele stort set. Og de træer her, de er jo blevet ret så høje. Jeg ville egentlig gerne have haft, der var lidt flere grene nede i bunden. Der kom lige lidt heldigt af. Det må vi lige samle op bagefter, hvis vi kan komme til for ballerne. Ellers så må vi lige køre rundt og presse det bagefter. Så kan vi have form, der er lidt halm at gøre med. Eller lidt græs at gøre med. Jeg vil da ikke tænke så meget på dem. Så, nej, det går jo faktisk rigtig fint. Vi kan køre 20 her, hvor det går lige ud. Det er en rigtig god hastighed. Så er det lidt spændende, hvor mange baller det giver. Men jeg tror, det kommer til at give nogle stykker. Men det, det ser ud af mig, når jeg nu kører og har tre skar i gangen. Jeg skulle måske have ventet med for at jeg til sidst. Nu kommer de baller der jo sådan set til at lægge rigtig meget i vejen for mig, når jeg skal vende. Og det er der ikke nok at ved. Og så er jeg så lykkes mig at køre 4 omgange i foråret, fordi jeg regnede med, at den kun kunne tage 2 skar. Det kunne jeg selvfølgelig bare have gjort. Men det er lige meget, det tror jeg egentlig også, at jeg lavede den samme fejl sidste gang. For det ikke skal være løgn. Ja, det giver mange, det giver mig den salasse. Det giver så meget den salasse, at vi oven i købet kan smide noget i biogassen og så sælge det på den måde. Det giver også nogle penge i kassen. Hvis vi ikke kan sælge en salasse på en anden måde. Kan det være en sten, der stikker op der? Eller? Nej, det var det ikke. Det var noget halm af en eller anden art. Og jeg tror, det var, jeg havde slidt marken så meget, at der var kommet en sten op igennem jorden. Så skal vi lige se, om vi kan få det meste af det der med. Det kunne vi så ikke helt. Vi tager lige en runde. Men lige se, om den balle, den blev der selvfølgelig ikke. Så den ligger jo meget i vejen. Ja, de kommer til at lægge meget i vejen. Det er der ikke nok af. Det kan godt være, jeg er nødt til at hente en gummiged og så lige få fjernet nogle baller nede i foræret. Inden jeg kan køre så meget videre. Det er da så heller ikke helt perfekt. Hør med det. Jeg tror, vi klarer det alligevel. Her kan så heller ikke lige helt nå. Hvilket jeg så heller ikke lige helt kunne forstå. Men det skal jeg nok heller ikke. Se om vi kan få det her taget rundt. Det er også en slags forær, som vi kan vende på et tidspunkt. Og så kan vi ikke komme derom af. Og vi vender lige at køre den anden vej igen. Hvis vi kan trække det her op af. Jeg kan godt mærke på fenten, at det er ikke det nemmeste. Vi er nødt til lige at tage en omgang med i foråret, inden jeg kører hjem og henter gummigeden, og så fjerner de baller, der ligger for enderne. Det er jeg simpelthen nødt til. Så er der så lige en lille trekant, der jeg ikke lige fik med. Byt med det. Det der fik vi også lige det hele af. Så. Det er det egentlig allerede lovende ud. Sådan en græsmark. Jeg synes faktisk, den er rigtig flot, når den er klippet helt ned i farming. Og så man ikke lige laver helt vildt mange helligdage selvfølgelig. Gælder det jo selvfølgelig også om for at få det til at se godt ud. Nu lige vender herover, så kan vi måske få det meste af det der med. Det kunne vi. Det meste. Ikke det hele, men det meste fik vi. Skal vi lige se, om vi kan bakke med det her. Det tror jeg godt, det er en mulighed. Sådan. Så har jeg en omgang mere, så tror jeg altså lige, at jeg sætter gummigeden og sætter vores ballevrapper herover, fordi jeg tror, jeg brapper ballerne herover. Så kan de egentlig bare blive liggende. Måske ned på den lille grusvej dernede, tror jeg, har tænkt mig at lægge dernede. Så går der ikke rigtig noget mark til spil eller nogen ting. Hvilket jo er helt perfekt, fordi vi har meget mark, synes jeg.
Men vi skulle helst gerne bruge så meget som muligt. Nu kommer der jo til at gå en del mark til spil, når vi nu skal have plantet nogle træer rundt i kanten. Men det er meget nemmere at se, hvor vi kan køre til, når der står lidt træer hist og pist. En god idé, jeg fik inde i en kommentar af en hed Jan, som ser alle mine videoer. Ja, han nemlig gjort, og han synes, det fungerer helt perfekt. Så det gør vi også. Vi har gået igennem træerne her. Det er i hvert fald min plan at prøve. Så må vi jo lige få den klappet sammen. Og få den klappet ud igen. Sådan der. Så er foråret jo næsten taget. Den hæver så åbenbart lige, når man klapper den sammen. Hvilket egentlig også giver god mening. Så bakker vi lige lidt igen. Skal nok lære det. Så ned med den. Så når vi kommer herop for enden, så behøver jeg ikke mere forår. Så skal jeg bare lige have sat det hele op, så vi er klar til at begynde at installere. Og det kommer til at tage lang tid at samle de baller. Men pyt med det. Vi kan køre med en 3 stykker ad gangen på gummigeden. Jeg tror ikke, vi kan tage 4. Nu er vi jo med forden, da vi har en vægt bagpå, men det tror jeg ikke lige helt, vi kan med gummigeden. Den er jo ikke så frygtelig stor. Og op med den. Kom med den rundt. Og hvis vi kan, den er meget, meget tung at trække. Og ned med den igen. Jeg kan egentlig bare lige sætte den klar her. Bare lige nøjes med at tage 2. Sådan der, så fik vi det orden. Så kan vi slukke den. Vi har været fat i vores BM Volvo. Den holder lige heroppe med en skovl på. Vi har et ballespyd på. Sådan. Og så må vi lige se, om jeg kan få den der ballebrapper til at sidde bagpå her, så vi lige kan tage den med over med det samme. Det vil jo være det bedste. Af med skoven. Min plan var egentlig at købe en større rive eller en større vender til hø. Men det eneste, vi skal bruge hø til, det er til køerne og power food. Så den her installatiesilo kan vi sådan set egentlig godt sælge igen, hvis jeg bare tænker mig at lave baller ud af det hele. Jeg ved ikke helt endnu, om jeg skal, eller om jeg sådan skal dele det lidt op. Jeg nogle gange laver baller, og nogle gange laver almindelig installatie. Jeg ved ikke, om den kan være på. Det kunne den godt. Det var da helt perfekt. Så skal vi lige have vendt rundt, inden vi spænder den på, for ellers så kan vi ikke køre baglands. Så kan vi egentlig bare allerede køre over og gå i gang med at samle nogle baller og begynde at installere dem, så foråret ligesom er ryddet derovre. Så skal vi have fat i noget hø. Vi kan jo lige drønne ned til foran og se, om der ikke er et par baller hø dernede. Det tror jeg, der er. Ellers så skal vi i gang med at slå noget over bagved derovre. 26 i timen, det er jo helt perfekt fart på den her. Det er en gammel slipmaskine. Okay, den kan vi egentlig sætte den her. Sådan der. Egentlig bare lige om og ind i den. Ja, det var lige det med den gamle maskine der. Så kan vi ikke også jeg starter nu. Det blev startet der. Det var så forkert. Jeg vendte. Nå, det er lige mig. Det vender den der bare om. Det er ikke noget problem, når den kan køre sig selv. Det var en dyr maskine, der vi købte, men jeg synes egentlig også, at den er ret så brugbar, når vi nu skal. Og det er egentlig også nemt, når vi skal installere til køren. Hvordan skal den stå nemmest? Fordi det bliver noget af en række. Jeg tror egentlig, det der, det vil være det bedste. Så prøver vi lige at smide noget i. Der ligger allerede en ball her, vi kan tage. Der er ikke lige noget forær det her, men nu kan vi lige smide ind i, så er vi der i gang. Det kan vi jo sagtens klare med den gamle maskine her.
håber jeg. Sådan. De to, der ligger dernede, de kommer heller ikke til at ligge i vejen nu, så jeg tror egentlig bare lige, at jeg drøner helt ned og tager, hvad ligger der, et par stykker hernede, der kommer til at ligge i vejen. Tror jeg. Vi har fire buer med uld. Og det giver også lidt penge. Og vi stikker lige den der på. Sådan. Jeg vil lige køre herud imellem. Ja, den der. Jeg synes, det nemmeste er egentlig bare at køre ind i dem, og så retter de sig op efter dem, man allerede har på. Så hvis den er sådan nogenlunde lige sat på, så er det slet ikke noget problem. Så lige få den klemt fast, og så ligger der tre hernede. Og de to af dem, de kommer til at ligge i vejen. Dem nubber vi selvfølgelig også lige. For det er vi snart færdige med marken. Det er helt utroligt, så hurtigt det går. Med det setup vi har, og det er jo det vi helst gerne skulle. Vi skal have det lavet så nemt som overhovedet muligt for os selv. Kører vi ind i den, åbner. Jamen vi lige kan få den sat på. Så er det lidt spændt på hvad den egentlig kan løfte. Jeg skulle lige prøve at bremse for at se, om den overhovedet kunne løfte træ, eller om den allerede lette med bagenden med dem. Vi prøver med fire. Det er lidt spændende. Og så kan jeg jo altid det vælte, når jeg kører med så meget. Så men man kan altid lige lave en bremsetest for at se om den letter med bagenden. Det vælger nok lige for at risikere det hele vælter. Det gjorde det faktisk ikke engang. Så er der et eller andet med vi har kunne tage to af gangen her og smide i. Jeg prøver vel lige, om jeg lige kan med den her. Sætter den bare der, så fjerner vi den, og så tager den den ene, og den anden lægger sig ned ovenpå, og så skulle den egentlig gerne tage den om et øjeblik. Ja, det skulle den jo gerne. Det gjorde den også. Super godt. Så bakker vi lige ud af det, og så må vi lige prøve at se, hvad vi solgte. Vi skal have. Det der, det var jo ikke lige en del af planen. Sådan. Så har vi liggende hernede og generer. Lægger en der. Den tager vi. Og jeg... Og der er måske en hernede. Den kan vi egentlig også bare lige tage med det samme, inden vi går i gang med at rive resten sammen. Vi skal jo have meget plads, fordi det er... Den fylder lidt meget, den rive, og så med presseren bagpå. Og så når installationen ligger herovre, så er det jo ret nemt at bare køre over og tage fire baller. Det er til to. Læs. Jeg tror i hvert fald, at det er noget nemmere, end jeg skulle til at transportere alle ballerne over til kofolden. Det vil tage noget længere tid. Så nu bare husker at fodre dem lidt oftere, end jeg plejer at gøre. Så skal jeg jo heller ikke smide 140.000 liter i med det samme. Sådan der, så fik vi det gjort. Så burde vi en bum. Nogle gange så hopper jeg ud af den ene side, nogle gange hopper ud af den anden. Det er overhovedet ikke til at finde ud af. Op i den her igen, og så skal vi egentlig bare lige have det sidste presset og revet sammen. Og så skal jeg i gang med at samle alle ballerne og have dem ensileret.
Det kommer selvfølgelig til at tage lidt tid. Men sådan er det med nogle af de opgaver, vi har. Så nu lige kan nøjes med at tage to rækker her. Kan jeg lave et ordentligt sving hernede, og så tage de sidste tre, så er vi jo rent faktisk allerede færdige op i den her ende. Vi skulle helst gerne i gang med at plante nogle træer i dag. Så om vi når det, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald min plan. Ellers så ved jeg, at det ender med, at jeg får sået markerne til, og så når vi det ikke. Eller jo, vi kan jo sagtens nå det, men så kan vi ikke gøre noget som helst. Vi så lader ligge og køre ind i mine afgrøder. Så det bliver også det bliver fjatten, vi kommer til at bruge til det, fordi så kan vi egentlig bare lige køre op og hente nogle stiklinger, for jeg tror ikke, jeg har flere. Og så tage dem på en vogn og køre hjem med den. Jeg ved ikke lige, hvor mange der kommer til at skal bruges. Men jeg kan da starte med at hente to paller. En på vognen og en på traktoren. Eller en på selve setteren og så en på traktoren. Så tror jeg måske, det er ved at være godt. Men jeg presser det her færdigt, og så får jeg installeret alt det her halm her i en fart. Altid når jeg gør et eller andet, så har jeg lagt mærke til, så siger jeg altid en fart. Det behøver faktisk ikke gå så stærkt, for så travlt har vi jo i virkeligheden heller ikke. Det er jo fint vejr, det er ikke begyndt at regne endnu. Det er jo helt perfekt. Men vi får det i hvert fald ordent. Og så må vi op og hente nogle stiklinger, så vi kan komme til at plante nogle træer rundt om vores marker, for at få ligesom afgrænset, hvad der er vores og hvad der ikke er vores. Sidste baller, nar ryddet. Det er ikke de sidste, jeg har her. Det er det ikke, der ligger stadigvæk 5, så vidt jeg lige kan se. Ej, der ligger faktisk 6 baller derovre. Så ligger der så lige den her strøhalmballe bagved os. Vi skal lige de sidste rydde. Det er at tage
ret så lang tid at samle de her baller her, fordi der var egentlig måske flere, end der plejer at være. Men jeg har også fået gødet det hele den her gang. Og det gør ikke noget, at der er rigtig mange. Det tager selvfølgelig noget tid, så jeg overvejer lidt, om man måske skulle sælge den rapper, vi har der, og så købe en til at køre rundt på marken, og så få fat i en autostacker til at samle sammen med. Jeg ved ikke, om det vil gå hurtigt, eller om det vil blive cirka det samme. Men det er i hvert fald værd lige at overveje, om jeg skal gøre det. Kunne jeg drøtte rundt med sådan en? Jeg har egentlig haft sådan en før, som jeg egentlig bare sat bag på traktoren og så rappe, men det var så til rundballer. Den der balle der, den vil overhovedet ikke rette sig op, men vi ser, om vi kan tage dem alligevel, uden at vælte det hele. Ikke sikker. Vi prøver. Lige han klemt fast, sådan. Men det der er klart, det er fint med de fire baller. Og der står oven i købet, der er 16.000 liter ude på grappen. Det er ikke altid, der gør det. Nogle gange så tår det faktisk, at der kun er 4.000, selvom... Ja, det gør det også nu. Underligt nok, 8.004. Den kan ikke rigtig helt finde ud af, hvor mange baller den egentlig har med. Ej, de er skvært også nej, ikke? Altså, det er nok derfor. Så vi er nok nødt til bare lige at sætte dem i en fart. Og se, om vi kan bare gå ud, uden det vælter. Kunne vi godt... Kan vi lige få de sidste 6 baller smidt op i. Og så skal vi lige have undersøgt om, hvad vi kan få for al vores guld. Fordi nu må prisen snart være ved at være deroppe, hvor at den ikke stiger mere. Og det har været lidt svært, det her at ramme nogle gange. Og så er der nogle baller, der falder lidt af og bokker lidt. Så jeg har lige valgt den nemme løsning nogle gange med lige at tage det med hånden i stedet for. Det vil jeg selvfølgelig ikke gøre. Det kan jeg selvfølgelig bare gøre med dem alle sammen. Det er jo meget nemmere, men det er ikke lige det, der gælder. Er for at gøre det lidt nemmere og lidt hurtigere en gang imellem. Vi kan se, om vi kan få dem der midt der. Den skvatter nok ned. Ah, det gjorde den ikke. Den lagde sig lige nøjagtigt der, hvor den skulle ud. Så skal vi have de sidste to samlet. Så skal vi på et tidspunkt lige have gødet det hele. Og der tror jeg altså, at jeg køber en ny gødningsbrødder. Så vi skal have skrabt nogle penge sammen. Og det gør vi jo selvfølgelig i form af, at vi har en hel masse, vi kan sælge. For at få det, fordi så tror jeg måske, at det nemmeste vil være at gøde det hele én gang. Alle marker. Det kan ikke tage lang tid med en gødningsspreder, der spreder 24 meter i bredden, eller hvor meget den nu spreder. Jeg kan selvfølgelig bare finde en, der spreder så bredt som overhovedet muligt. Jeg tror måske, at den indgame spreder 18. Og vores etilasestak hernede, eller vores sprappede baller, er jo blevet rigtig, rigtig lang. Og der ligger mange tusind liter. Nu er det her det sidste, så kan vi lige tage den sidste balle der, og så køre over. Og smide over ved køerne. Så vi lige kan få dem strøget med det. På et tidspunkt, når de nu har brug for det. Ja, selvfølgelig falder den sidste af. Sådan skal det jo være. Jeg håber ikke, at den kiler sig fast. Det skete vist sidste gang, jeg gjorde det her. Så er crashet mit spil. Og nu kunne jeg jo lige bare for en god ordens skyld gå ind og gemme. Så. Det var den sidste. Og så kan jeg lige hoppe ind i den. Så skal vi have den lukket. Unload bales. Det er det, vi skal. Så får vi lige det sidste orden. Så kan vi også slukke for den. Den kan vi i bund og grund egentlig bare lade stå. Sådan der, så kan vi lige få den pakket sammen. Og slukket. Sådan. Vi lader den lige stå, indtil vi finder ud af, om vi skal bruge den igen, eller om vi skal finde på noget nyt. Der skal selvfølgelig være penge i det. Og jeg ved ikke lige helt, hvad sådan en den koster, man bare sætter efter traktor. Men en autoloadvogn, den er vist voldsomt dyr, så det er jo nok slet ikke sikkert, at det overhovedet kan betale sig. Der ligger, hvad ligger der? 40 baller måske. Der ligger rigtig mange. Vi kan da måske gå ind og se, hvor mange baller vi har lavet i dag. Det må vi kunne se i et single player. 46 har vi lavet i dag. Det er da faktisk rimelig. Rimelig mange. Og der er 4.000 liter i hver. Så der ligger meget. Og det er mange penge. Og det er godt, for det kan vi bruge
Jeg håber ikke, at den der den lige nubber min balle, når jeg kører forbi. Det gjorde den heller ikke. Det kunne den måske godt have fundet på. Men den smider jeg bare lige op i vores strøvogn herhenne. Og så skal vi ind og se, hvad vi kan få for uld. Når vi nu alligevel er i gang. Der er blevet lavet en masse gift. Vi skal også have fyldt noget korn i vores såsædproduktion, så vi lige kan få den i gang igen. Nu skal vi lige have den her smidt op. Så må vi prøve at kigge på det. Det er køerne, de behøver vel i bund og grund ikke at blive strøet. Hvis jeg nu venter med at... Kan jeg overhovedet nå? Hvis jeg nu venter med at strøe dem mere, end de er nu, så kan jeg prøve at se, om de stadigvæk har 100% produktivitet. Hvis de ikke bliver strøet, så må de lave noget gylde i stedet for. Det skal vi også bruge i noget produktion. Måske, hvis vi ikke allerede har nok af de produktioner der. Den her, den kan vi lige... Den der, hvis vi ikke skal bruge den, så har vi... Ja, den er stoppet, garnet. Så får vi solgt dem. Vi har den der spændt af. Så skal vi ned og have nogle pallegafler på. Så er der fire paller uld, der lige står for tur. Vi kan jo tage to af gangen af den her, så det kommer til at gå ret stærkt. På med dem. Så skal jeg lige hen og se, jeg mener det var kalk, der lå på jorden. Men det skal jeg lige se, om jeg ikke lige kan få flyttet os. Ikke bare ligger der og flyder. Jeg har bare skovlet op i kalksprøderen derhenne. Nu må vi lige se, om de der får, de har tænkt sig at flytte, eller om de bare har tænkt sig at skubbe mig i vejen. De har tænkt sig at gå lige ind foran. Prøv lige at tage to her. Jeg kan ramme fra den side her, det er jo ikke engang sikkert. Det der, det kan godt ligne noget, der godt kan komme til at... jeg har måske rimeligvis fat i den. Det er ikke sikkert, jeg kan få dem sat igen. Det skal jeg egentlig heller ikke. Jeg skal bare lige have dem hen i mit selvpoint. Så skulle der gerne være en 233.000 kroner i alt. Der var der 17.400. Ja, det får vi nok også for de næste. Så det er 35.000, der lige er for her. Så ser det allerede lyst ud igen. Og det begyndte jo også at regne, mens jeg kørte og installerede. Eller hvad man nu skal kalde det. Men det havde de jo også lovet allerede, da jeg kørte og høstede, havde de lovet regn. Men det kom heldigvis ikke. Det der, det kunne godt se ud, som om det kunne gå galt. Vi lige har rejst op igen. Sådan der. Og så skal vi se, om vi kan ramme den. Der. Så havde vi jo lige et får, der brugte ulden som klatterstativ. Det var jo meget fikslavt, faktisk. Så indover med det, så var der jo lige nøjagtigt 17.469 mere. Den får vi lige slukket. Så render vi ind i skoven, som vi plejer. Så kan vi lige nå op deutschen. Som desværre ikke kunne komme frontlæsser på. Jeg ville have meget hellere have brugt den som frontlæsser traktor, fordi den var lidt mindre. Og nok kun 10 heste mindre end fjatten. Det er fordi fjatten står til at have 165 heste. Ah, 175, undskyld. Jeg mener bare, at den havde 180. Ligesom derfor, den havde 180-90'er. De 180 skulle gerne have indikeret, hvor mange hestekræfter den havde. Og havde det været meget nemmere, hvis jeg bare bakket hen under turen med det samme, men jeg kunne desværre ikke lige ramme. Vi rammer der, og så får vi lige noget byg læsset i. Vi er hen i vores produktion. 100% 17.000 liter. De var der. Det giver meget mere at smide det i herhen, når man kan se, at der ligger allerede 17.000 i forvejen, så det er jo nok et helt læs, jeg har kørt derhen for. Det kan vi lige læse af der. Sådan. Så kan vi jo lige prøve at gå ind og kigge. Det ensilage får vi 2800 for. Og vi skal ikke bruge alt det ensilage, vi har.
Hvad har vi med, at vi kan gift 13.000? Hvad har vi, der giver godt? Er kalk 1.700, det var jeg grammer. Grisefoder, det giver som regel altid godt. Gift kan vi heller ikke sælge nu. Så sad 16.000. Kan vi faktisk få for det? Så det kan godt være, at vi bare skulle lade den her vogn her stå, fordi hvis det stiger lige pludselig, så skal vi jo selvfølgelig lige have en, et læs af det kørt over. Fordi det er jo gange 17.000 liter. Nej, vi skal sådan set, ja, vi kan jo egentlig, vi behøver jo sådan set ikke at smide det ud i paller. Hvad er der er gift i? Nej, vi kan jo selvfølgelig lige slukke deutsen. 619, jeg ved ikke om det slår tæt til et helt læs, men det betyder egentlig heller ikke så frygtelig meget, så smider vi bare noget mere i. Vi har marker, majtaskeren skal selvfølgelig køres hjem, der er lang tid til vi skal bruge den igen. Vi skal måske have bygget et maskinhus et eller andet sted. Den vil jeg måske bygge hernede af, ved jeg ikke helt endnu. Vi kan selvfølgelig slå det græs her, så lige få det vendt til høj. Så planen er jo, at vi skal have lavet høj. Og der kunne vi jo rent faktisk bare slå det og vende det, og så lave baller med det samme, hvis vi lige står og mangler det. Men installation tager alligevel noget tid at lave. Så det vil ikke grave vidt at få lavet noget af det. 1.300 liter i den, super godt. 12.000 liter gift. Og 6.000 liter gødning. Bare det giften, den gav. Den giver 13.000. Det er, ja, det er jo cirka 160.000, der er for der, hvis vi vælger at bruge det hele. Men det gør vi ikke, for jeg tror ikke, vi har noget stående hernede. Eller har jeg sat to tanker op, men jeg tror ikke, vi skal sælge så meget, inden vi lige har fået sået og sprøjtet det, vi egentlig skulle. Nå, der er ikke så meget mere på gården at lave lige nu. Det øges regner også, det er faktisk lidt træls at rende rundt herude i regnvejr. Ja, jeg kan ikke lige se den i vandpytten, når det regner, men det er egentlig også lige meget. Vi skal have plantet nogle træer, vi skal have gødet og sået nogle marker, og vi skal have nogle flere køer, og vi skal have solgt noget gift og nogle ting og sager. Det bliver ikke i dag, fordi tiden den er gået, og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.